synes i Norge, at det her det er udansk at bue af sine modstandere. Jeg ved, at I hylder det og siger, at sådan skal det være. Og det er jo ingenting i forhold til, hvad de var udsat for i fredags, hvor de mødte værtsstationen Tyskland, der også som Danmark poster det her mesterskab. Tyskland er blevet nummer 4. Nu skal vi have afgjort, hvem der skal blive nummer 1 og 2. Det var franskmændene, som tog bronzemedaljen efter en afgørelse, der skulle ud og kigges igennem med video. 26-25. Et dansk landshold, hvor ham her har der været fokus på. Han er blevet angrebsspiller og ikke forsvarsspiller igennem turneringen. Henrik Jacobsen stort set ikke spillet. Ham her, det er en mand, der primært kommer ind i forsvaret. Det her, det er reservemålvogteren. Han skal først og fremmest se at komme ind, hvis ikke det lykkes. Men Jøndal, det er jo en mand, som har været forrygende spillet. Ja, Jøndal spillede en fantastisk turnering. Magnus Gullerud her kommet ind og fået sat lidt skik på forsvaret. Jørgen Johannessen startede som lyn og torden. Jeg synes, han er faldet lidt ned. Det var Sullivan, der tog et enormt ansvar i semifinalen. Tangen kender vi fra Skjern. Reinkind ikke spillet så meget. Torbjørn Bergerud bliver en stor afgørende faktor i dag. Får han fat, så kan Danmark få problemer. Og så har vi denne her turnerings helt store positive overraskelse i Magnus Rød, en kommende international verdensstjerne. 21 år gammel Magnus Rød, og spiller altså med en kraftig bandage på sit venstre lår, som har fyldt meget i de timerne op til denne her VM-finale. Og hvis vi også skal se på det danske hold, så er det jo sådan, at Danmark starter med ham her. Kasper Mortensen er tilbage og er klar, hvis Magnus Landin skal have en pause. Markusen har også vist, at han kan også. Rasmus Lauke, helt central. Og Anders Zachariasen jo været en forrygende stregspiller, som vi talte om. Jannik Gren var manden, der gjorde forskellen i målet, da man mødte Frankrig i den seneste kamp. Lasse Svand, han har været usvigelig sikker. Og nu er der altså Hans Lindberg lige i ryggen, hvis der skal blive brug for det. Om ikke på straffekast. Mølgaard har også haft problemer med sin læg, men er klar til kampen. Mads Mensa, han kan jo bruges alle steder, og Henrik Toft er klar til at supplere både forsvaret og angrebet. Og ham her, det er VM-topscorer. Og det her, det er overraskelsen i dag. Han starter altså kampen som playmaker for Danmark. Nikolaj Øres står klar derude med sin venstre hånd, når der skulle blive brug for det. Og så altså Simon Hall, som også er blevet en vigtig figur, nu hvor René Toft ikke længere er med. Det her, det er en meget populær mand. 47-årige Nikolaj Jacobsen, som står over for karrierens højdepunkt. Og altså kroatisk dommerpar løste jo opgaven rigtig flot i fredags imod Frankrig, og har derfor fået opgaven i dag, hvor der var et spansk dommerpar, som et eller andet sted skulle have dømt, men den ene har sprunget sin akillessene, og derfor kan de simpelthen ikke dømme det. Vi er derhen af, hvor rigtig mange sidder hjemme og tænker, hvordan går det her? Det er ekstremt spændende, men frem for alt i den her kulisse. Folk er virkelig klar til en fest, så lad os håbe, at det bliver en enormt stor fest i dag, og det eventyr, der bliver sluttet på bedste vis. Vi vil sende alle de positive tanker i retning af de danske spillere, og se, om de kan jagte det her trofæ. Det her, det er præsidenten for det internationale håndboldforbund, Hassan Mustafa, og det her er altså... Og det her, det er en håndboldkamp, som den kongelige familie med hans kongelige højhed, kronprins Frederik og kronprinsesse Mary, og de 3 børn kommer til at overvære. Så alt er på plads. Lad os få nationalmedie. Hele fornemmelsen ude i stuerne, det er som om den lige har fået et ekstra hak op her på finaledagen. Ja, det var skønsang, og det var med endnu højere decibeltal, end der har været de andre gange. Og det kan også godt mærke, at stemningen er til en VM-finale, og det har fået et ekstra hak. Og man kan også godt mærke, at forventningerne er ekstremt høje til det danske landshold nu. En finale mod Norge. Et norsk landshold, som vi har i billedet her. Og hvor der har været tvivl om højre bakken. Magnus Rød, der fik en forstrækning i kombination med et trælår i semifinalen mod Tyskland i fredags. Men han er altså meldt klar, og han er sågar også meldt klar til at begynde kampen for Norge. Et norsk landshold, som siden 2014 har været under ledelse af Christian Berge, der altså for anden gang er i en VM-finale med det norske landshold. De var der også for 2 år siden i Frankrig, hvor de tabte til værtsnationen. Og her Danmark, og det er altså velkommen tilbage til 37-årige Hans Lindberg, udskiftet i formiddags med Johan Hansen. Og Lindberg med sine 262 landskampe, altså næst
flest for Danmark gennem tiderne, kommer altså ind og er en gardering for Lasse Svand. Nikolaj Jakobsen. 19 titler har han vundet som spiller og træner. Nu jagter han guldet med landsholdet, og dansk herrelandshold, der jagter sin første VM-triumf nogensinde. Det er den 4. VM-finale, som Danmark begynder om et øjeblik. Den første var tilbage i 1967. Så var vi der igen i 2011 og 2013. Og nu altså her på hjemmebanen i 2019. Det er 12 dage siden, de spillede en forrygende kamp, i hvert fald set med danske øjne her i boksen. Gode billeder her af Berge og Nikolaj Jakobsen. Det var en kamp, som Danmark vandt med 30-20. Danmark førte med 9 mål undervejs. Norge var ved at komme tilbage, og så endte det alligevel med en forholdsvis sikker sejr. Og når du lige nævner 1967, så skal det lige med, at den finale mod Tjekkoslovakiet endte 14-11. Det kan du sagtens sige. Jeg var ikke født. Nej, du må stole på mig. Og værd at bemærke, en overraskelse i den danske startopstilling. Morten Olsen, der bare har spillet 53 minutter undervejs i denne slutrunde, begynder finalen som playmaker. Rasmus Lauke på venstre bak, og Mikkel Hansen flyttede over på højre bak. Zachariasen på stregen, Magnus Landin, venstrefløj, Lasse Svand højre. Og straffekast til Danmark. Fløjtet er det kroatiske dommerpar Milosevic og Kubica, som dømmer Danmark for 3. gang under denne VM-slutrunde. Vi havde dem senest i fredags i Hamburg. Og med en spilåbning, som det danske landshold har spillet rigtig mange gange. Ui! Afbrænder fra Mikkel Hansen. Den fik lige nøjagtigt for meget tryk. Den stusbold fra Mikkel Hansen. Og nu bliver det altså interessant at se, i hvilken forfatning Magnus Rød er på den højre bak hos Norge. Det er ham, der har bolden her. Og hvordan kommer Sander Sargussen i gang i den her kamp mellem de to Paris-konger, Sargussen og Mikkel Hansen. Sargussen begynder med scoring. Danmark med tålmodighed i den opbyggende fase. Med Svand, Rasmus Lauke. Markering for passivt spil. Mikkel Hansen kommer igennem, og denne gang scorer han. Spiller altså direkte over for Sander Sargussen. Ja. Norge svarer hurtigt igen på hurtig midte. Og det vil vi se masser af gange. Det er kun et spørgsmål om, hvor hurtigt Torbjørn Bergerud han kan hente bolden ud af målet, eller eventuelt redde den. Mikkel Hansen, Morten Olsen og Rasmus Lauke. Morten Olsen. Så er vi i gang. Og det betyder alverden. Han spillede en hovedrolle, Morten Olsen, da Danmark valgte OL-guld i 2016 i Rio. Magnus Jøndal med kvalitet fra venstrefløj.
Meget langsom spilleropbygning hos Danmark. Rasmus Lauke, Morten Olsen. Der kommer Lauke, og der er mål. 3-3. Der kom Norge farne med O'Sullivan ned gennem midten. Han får nogle tæsk, Rasmus Lauke, da han går igennem. Ind og angrebet direkte på Sander Sargussen og Magnus Gullerud. Der sætter jo fuldstændig Gullerud, og den tackling der, Thomas, den kunne godt give en udvisning. Den er farlig for Lauke. Han kommer ind på siden, og det er skudarmen, han lægger kraft på. Og han får altså behandling, Rasmus Lauke. Det betyder, at han ikke kan være med i de 3 næste angreb. Sargussen. Magnus Rød. Det var Arsene Zachariasen. Der altså har det centrale forsvar sammen med Henrik Mølgaard. Dommerpar har fået øje på Bjarte Myrhold og Zachariasen, der har lidt for godt fat i hinanden. Sullivan. Der er Myrhold, strafkasten over, og så kommer udvisningen til Henrik Mølgaard. Men er ikke den store forskel på det, der skete mod Rasmus Lauke for et øjeblik siden? Nej. Det er et meget beskeden skub. En hård udvisning. Kom så, Landin. I duel med Jøndal. Jeps! Han brænder op. 2 sikre straffekastskytter. Jeg ved godt, Mikkel Hansen har haft et, vi kalder det koncentrationssvigt undervejs. Et nedbrud eller 2, ja. Men de har altså brændt begge i den her finale på deres første forsøg. Og begge har taget træværket til hjælp. Mads Mensah, Mikkel Hansen, Morten Olsen. Bagkæden hos Nikolaj Jacobsen i øjeblikket. Kommer lige på dobbelte fløjkryds på. Ikke noget til Mikkel Hansen, men Danmark bevarer bolden. Det er ikke så tit, han gør det her mere, Mikkel Hansen, med de her skarpe brud på ydersiden. Nej, det er, altså jeg har set nogle tendenser til det. Det her var et af dem. Kommer Mads Mensah. Det er fremragende spil, og der bliver godt nok taklet igennem. Og jeg tror, det bliver efterfulgt af en udvisning. Den kommer derop. Springer ind på siden. Christian Bjørnsen. Får et godt billede på det i den her vinkel. Ja, og Gullerud skubber jo Mikkel Hansen med over i karambolage der. Det burde han også. Det var farligt spil. Det var meget farligt spil fra Magnus Gullerud. Første danske føring. Efter 6,5 minutter spil. Jøndal arbejder godt med sine afslutninger omkring Landin. Han kan ikke komme i gang, Landin. Og Nikolaj Jacobsen har allerede haft det første kick op mod målmandstræner Michael Brun.
Og dansk overtalsangreb med Henrik Toft og Zachariasen på stregen. Morten Olsen og Mikkel Hansen i bagkæden. Og den sad for meget lige på, den der Olsen. Danmark får frikast. Det skal vi ikke være så ked af. Så kommer der en pærleaflevering fra Mikkel Hansen til Lasse Svand. Og kongelig jubel. 5-4. Skabt af, at Mikkel Hansen lige vandt en duel. Der er jo talt så meget om den her duel mellem Mikkel Hansen og Sander Sargussen. Går man ind og kigger på mål og antallet af assist, altså den sidste aflevering, inden der bliver scoret et mål, så er de to altså i særklasse i den her turnering. Mikkel Hansen med langt flere mål end Sander Sargussen, omvendt Sargussen med langt flere assist. Her Landin. Og det var altså en periode, hvor det var Eivind Tangen, der stod på højre kanten, fordi Christian Bjørnsson er udvist. Ja, og Norge har kun én reel højrefløj. Præcis. I den her trup, så lidt uvant position for Eivind Tangen. Og han skifter også nu igen med det samme Eivind Tangen med Bjørnsen, der er fløjspecialist. Og det, der sker i øjeblikket, det er, at danskerne ændrer ikke spilstrukturen. Nu aftaler de samme, pladsskift er de samme. Og det, der er her, det er, at Mads Mensa er jo sådan en kopi. Mikkel Hansen scorer selvfølgelig igen. En kopi af Rasmus Lauke. Han har nogle af de samme kompetencer. Ej, spiller de godt Norge i det lange, i det hurtige midtespil. Det er klasse håndbold for begge nationer i øjeblikket. Godt forsvarsarbejde af Christian Bjørnsen. Sådan håndboldhistorisk, så spillede Danmark altså sin første finale tilbage i 1967. Kigger vi sådan i den nyere tid, ja, så er det her altså Danmarks 7. finale siden 2008. Det her, det var nummer 22, Mads Mensa. Og sådan er det kører for Danmark i øjeblikket. Når Lauke går ud, og Mensa kommer ind, bum. Det er styrken. Det er imponerende. Og det er det, Mads Mensa, Morten Olsen kan. De få minutter, og de hurtige effekter. Dommerne hænger lidt i sit returløb. Der er fine muligheder for Danmark. Mikkel Hansen. Og frikast. Han lige spillet Zachariasen fri. I forhold til kampen i den indledende runde. Norge har ikke lavet noget væsentligt om. De er ikke kommet længere frem. Og de rører ikke Danmark. De rører dem ikke. De kommer ikke tæt på dem. Og den danske boldomgang, den er fantastisk. Det første lille hul slået her. 11,5 minutter ind i VM-finalen. 8-5 Danmark. Vladimir Holt, Magnus Rød og Sullivan. God parade. Men der kommer en udvisning. Var det til Magnus Landin? Jeg tror det. Det er fair nok. Det kan man godt. Ja, det er farligt. Ja.
Sargussen dirigerer. Zachariasen. En dejlig lille tyv. Haps. Og Danmark har den igen. Kasper Mortensen ind på venstre fløj. Samtlige tilskuere, der holder med Danmark, står oppe i boksen lige nu. Vi er bare 13 minutter inde i kampen. Ja, tæt på en angrebsvejen fra Mikkel Hansen. Mads Mensah. Morten Olsen. Klasse Danmark! Hold da op, meget nydeligt. Han stjal den før. Der scorer han med ryggen til mål. Zachariasen, han er gang i noget stort. Han er gang i noget stort, og han spillede sin bedste landskamp i fredags i Hamburg. Og Norge spiller meget usikkert. Og de vælger at tage en timeout. Efter 13,5 minut. Danmark foran med 9-5. Rigtig fint forsvar. Sørg for tur og blive arbejde på de der indespil. Mølgaard perfekt. Og så her første gang spiller nu til Jøndal. I overtaget. Pas på Sander. Ved op og ned her på screening nu. Ja, så er det vip der. Angrebsmæssigt. Bliver de nede på dig nu? Så lidt mere mod midten der, ikke også? Det var ind over midten. Den der røde mark der. Jamen, jeg siger på i angrebet. Skal Mikkel lidt mere ind over midten? Videre, gutter! Super! Super arbejde her. Hvad kan du på? Fortsatt når vi blir fullt med Vestberg Magdeburg. Det er den beste muligheten vi har for å få dem ned. Igjen når du ligger bredt i Vestberg. Kjempebra. Defensivt i stedet for Gullerud. 7 mot 5 forover nå. 7 mot 5. Ok? Ja, da gjør du mer jobb i 6 mot 6. Vi er på heite. 1, 2, 3. Norge i 7 mod 5 på det her angreb. Og tæt på at lave en fejl. Så vil man da score. Og Bjørnsen gør det også. Der er vi kigger på den her igen, Thomas. Der er ingen grund til, at Kasper giver ham den luft. Der var ikke noget pres på udvendig side her. Detaljer, men vigtige detaljer. Magnus Landin tilbage efter sin udvisning. Bergerud med 2 redninger i de norske mål. Niklas Landin med 1. Så har Christian Berge skiftet ud. Peter Øverby er kommet ind centralt. Spiller over for Mads Mensah her. Og der sad et boks, jeg så på et oppres her til Magnus Landin. Og der kom storebror. Han vil også være med. Der er spillet et kvarter. Danmark har scoret 10 mål. Har lavet 0,0000 fejl. Det går sgu meget godt. Det går meget godt. Men jeg siger bare, at Christian Berge er nødt til, fordi Danmark spiller stort set den samme åbning hele tiden. Varieret, og i øjeblikket spiller Danmark altså så fantastisk effektivt uden Rasmus Lauke. Fordi Mads Mensah, han kan alt det der. Så er der pladsskiftet igen. Så er der første pres, så kommer Mensah. Der ramte Peter Øverby ham så op på et godt punkt. Og lidt en overraskelse, at Peter Øverby kom med i den her trup hos Norge. Spiller i Erlangen nu. Tidligere KF Kolding.
det hele taget rigtig mange norske spillere, der enten har eller optræder i danske klubber. 11 ud af de 16, der er på banen, har været eller er forbi Danmark. Så kom der lidt succes for nordmændene forsvarsmæssigt. Godt returløb. Danskerne er på plads. Og Rasmus Lauke på banen igen. Og Henrik Mølgaard ligger og jagter Sander Sargussen. Ham har han jagtet et helt år i Paris Saint-Germain, da han var der. Magnus Rød. Og her kom Sander Sargussen. Som jo om nogen er et lysende eksempel på, hvordan Danmark kan bruge til at vokse så stort for nordmændene. Lad os bare kalde det voksenuddannelsen i Aalborg. Sander Sargussen. Vi så med det samme talentet. Men i løbet af årene så vi også, hvor exceptionelt det var. Og nu spiller han altså i Paris Saint-Germain. Og der skal man være god for at være. Nikolaj Jacobsen tager timeout. Ja, hey, det er fint nok. Første gang. Anden gang spiller vi fransk. Mand, hvor Lauke kommer i midten. Anders, du rykker væk. Altså, det er bænkene på nummer 4. Ja, på 4'eren, og så Sander kommer i opbakning, og Mikkel ud på det brede punkt herude. Husk nu på Sander. Nu er han spiller ikke boldene videre nu, vil han ind og afgøre det. På Magnus, det er Anders. Ja. Er du klar til at tage det skridt over midten? Ja. I stedet for at søge kontakten der. Hey. Og hey, Mikkel, du skal løbe hjem nu, så vi kun har en udskiftning. Ja. Ikke? Magnus, pas på, Berlin. Indspillet fra Røde til Jøndal. Kom, hvad kan du udenfor? Første angrep. Jøndal står igjen i Vestberg Magdeburg. Du må se etter den. Hvis Mølgaard løfter opp så jævla tidlig, så er det bare å stikke den inn. Du kan late som du stikker, så bare får du fra rød. Ok? Hold deg unna, Bjarte. Hold deg unna. Defensivt. Vi må ha mer fart i beina. Vi taper duell på duell på duell. Det handler om å vinne duellene. 1 mot 1. Normalt i håndbold, der er kongepladsen altså venstre bak. I øjeblikket, der spiller kongen højre bak. Han er her. Og ikke et frikast. Og der kommer Rød, og der kommer redning fra Landin. Danmark i boldbesiddelse. Mikkel Hansen nu skarp lige i øjeblikket. Vigtigt for Norge. Esben Christensen kommer i gang. Og straffekast til Norge. Dansk forsvar, der ikke når at komme i bund. Jørgen Søgaard Johansen, den tidligere GOG-spiller. Og i den her finale, en af 7 spillere fra Flensburg Handewitt. Sander Sargussen, Norge på 8. Forsvarsmæssig pause til Sander Sargussen. Jørgen Johansen ligger ved siden af O'Sullivan.
Rasmus Lauke, Mikkel Hansen. Morten Olsen. Så er der et frikast til Rasmus Lauke. Plæderer for et straffekast. Ja. Den er lidt svær at gå på for Magnus Lundin. Og Morten Olsen. Et super fodskifte fra Morten Olsen. Altså tør fuldstændig rød. Så afslutter hurtigt. Ja, han friver sig her. Ja. Lasse Svand. Ui, der kom Esben Christensen. Spillet, de åbne chancer, det kan vi overhovedet ikke klage over. Effektiviteten dalede en smule, men vi så jo også det nærmest fuldstændig uhørte. Altså Danmark scorede på 80% af afslutningerne i semifinalen i fredags. Det er lidt forvent. Ja. Tangen, Sullivan, Lasse Svand med den gode opbakning. Hvor har han ligget mange gange, den lille mand der. Og skal lige hanke op i sig selv efter... Prøv lige at holde øje med den her. Den snitter altså lige i øjet på Landin. Ja. Han får altså afsluttet med en vis fart, trods angrebsfejlen. Christian Sullivan. To brændte chancer. Stadigvæk dansk initiativ. Forsøgte at forandre rytmen lidt, Mikkel Hansen. Kommer tilbage til pladsskiftet nu. Der kommer en udvisning til Jørgen Søgaard Johansen. Ja, bare kig på Zachariasens skjort, trøje. Den sad op i nakken på ham, men han har fået den på plads nu. Det er gode billeder. Henrik Toft med. Rasmus Lauke. Rigtig mange danske afslutninger, der går fra den her højre bakposition i den her kamp. Og det har jo noget at gøre med, at pressene, man ligger og duellerer nede på midten af banen, lidt til venstre på midten. Og når det norske forsvar bliver rykket over, så kommer der så store åbninger, og derfor de mange gennemløb på nordmændenes venstre bakside, og dermed altså omkring Mikkel Hansen, og også de gode udspil til Lasse Svand. Det er samme struktur, det er samme strategi, og Christian Berger har foreløbig ikke haft svaret på, hvordan man ændrer på det. Der er et straffekast. Nej, det er for en gang skyld dårligt dømt. Meget svært ved at se, hvad Rasmus Lauke egentlig gør forkert her. Og også ham her, han har. Det er 10 minutter, så kunne vi ikke finde svaret, for han gjorde ikke noget forkert. Her gør Landin det rigtige. Snupper Sander Sargussen. Og det var Sargussens anden brændte straffekast. Landskamp nummer 199 for Niklas Landin i denne VM-finale. Zachariasen.
En kæmpe parade, og Lauke. Jeg tænker, lad nu være vent for længe. Ja. 5-målsføring. Så kom Sander Sargussen. Kvalitet tæt ind under det danske forsvar. Rasmus Lauke med en kongeassist til Zachariasen. En Flensborg kombi. Han vifter lidt med hovedet, Sargussen. Ja, Rasmus Lauke, han er helt op i det røde felt lige nu. Råber efter Sander Sargussen. Og nu kan I vist godt høre, hvem de er sure på. Den, der har købt billet til den her kamp. Sargussen. Det er måske forkert at sige dem, der har købt, dem, der har fået billet til den her kamp. Og det har jo, efterspørgselen her har jo været vanvittig. Der kommer der en udvisning til Zachariasen. De er meget opmærksomme på de her trøjetræk. Ja. Tredje udvisning til Danmark. Og indtil nu, Zachariasens bedste forsvarskamp. Der bliver plads. Og god plads til Christian Bjørnsen. Ja, det er Mikkel Hansen. Han er nødt til at være mere rolig. Han lufter jo det der, går op og vil lægge pres op i banen. Og så åbner han jo. Ja, du får det her. En ting er i hvert fald sikkert, det er, at Danmark har fået en langt bedre start på en VM-finale, end sidst vi var i 2013. Ja, tak. Der var den kamp mod Spanien stort set afgjort på det her tidspunkt. En VM-finale, som Danmark tabte med 16 mål. Det var i 13 i Barcelona. Det her, det er boksen i Herning, og det flyver med udvisninger. I 2019-udgaven af VM-finalen. Går om på den anden side af Rasmus Lauke og river hans arm bagover. Ja, det er kluntet. Det er et dårligt forsvar. Der er strafkast. Rasmus Lauke er fuldstændig kompromisløs. Går ind og er klar over, at der kommer en flyvende ind. Og det er helt simpelt. Altså, Jøndal, han kommer ind fra siden. Altså, man må jo ikke springe ind i folk fra siden. Man skal ind og have positionen, som Lasse Svand for eksempel havde før, for at kunne få angrebsfejlen. Norge sætter Bergerud ind igen. Det var ham, der stod på mål, da Mikkel Hansen brændte det første straffekast. Det var faktisk mulighed for at lave det første mål i denne finale. Det er ved at være 26 minutter siden. Nu står han her igen. Og denne gang omsætter han til mål. Mikkel Hansen på vej til at blive VM's topscorer.
15 danske flotte scoringer. Han er faktisk på 68 mål, Mikkel Hansen. Landin snupper Christian Bjørnsen. Og de 68 mål, det var præcis, hvad han ramte sidst han blev VM-topscorer i 2011, Mikkel Hansen. Landin har spillet sig op. Ja, Magnus Landin. 6-målsføring. Men altså, for jeg ved, du ved, hvilken kamp du smiler sikkert. Magnus Landin. Scoring af Mads Mensa! 17-10. Skulle han ikke have spillet bolden videre, Tommy? Nej. Nej. Berg er bekymret. Og det er i hvert fald en ting, der ligger fast, det er, at Christian Berge, han er nødt til at gå ind og omforandre sit forsvar i anden halvleg, hvis han vinder den her landskamp. Han er nødt til at tage nogle chancer. Han kan ikke blive stående og kigge på, at danskerne spiller sig igennem stort set hver gang. Der kom Landin. Og Danmark i den grad ovenpå. Altså, der er jo... du står tilbage til 2013 igen, Thomas. Det er med omvendt foretegn. Førte Spanien ikke med 8? Jo, med pausen. Det gjorde de. Altså, den opstilling, Berger har der med... Spiller de med god grundighed når den her kontrafase. Fællessang omkring de danske håndboldherrer, der her bringer sig foran med 18-11. Og det er pausestillingen. En super første halvleg af det danske herrelandshold. Og en vidunderlig afslutning. Så du det der rap fra Magnus Lauke? Fuldstændig vildt. Den kunne ikke tage en centimeter mere op i toppen af målet. Fra Rasmus Lauke. Hvad sagde jeg? Magnus Lauke. Det er flot. Det er et godt mix. Det er det også, når man skal... Christian Berge overhovedet ingen tradition for at spille det, og slet ikke i de store kampe. Han har ikke brugt det ved det her mesterskab. Vi så lige en 7-5. Det var nærmest sådan en desperation, fordi at Danmark var ved sådan at slå et afgørende hul i første halvleg.
Så det er ikke Berges favorit ret 7-6. Nej. Bjarne Myrhold, Magnus Rød, Sander Sargussen, Jørgen Søgaard Johannesen, der afslutter uden succes. Og dansk kontra med succes. 1911. Perfekt start på anden halvleg. Det er jo smukt af Rasmus Lauke, og de kommer presset allerede nu. Landin snupper Jøndal, men ikke opsamleren her fra Myrhold. I 2,5 landskamp, der har de to danske fløje, Magnus Landin og Lasse Svand, kun brændt én afslutning. Og Jørgen Johannesen starter altså nu i stedet for Sullivan, sammen med Peter Øverby. Samme formation. Og jeg konstaterer bare, en af grundene til, at det går de norske målmænd dårligt, det er, at der ikke er noget pres på de danske skytter overhovedet. Som her. Og Landin, den store, så spiller sig op til noget rigtig stort. Så er festen ligesom ved at være i gang. 20-12. Der er ball i boksen. 20-12. Hold da op. Altså Mads Mensa foretrukket til startopstillingen igen. Halvleg i stedet for Morten Olsen. Så en lille tumult ind omkring Zachariasen. Sander Sargussen, Jørgen Søgaard. Ser billederne her. Sargussen. Ikke for langt fra at få en 2-minutters udvisning. Sikke et VM af Anders Zachariasen. 27 år, og denne VM-finale er blot hans landskamp nummer 35. Hans anden slutrunde for Danmark. Hvad skete der lige der? Magnus Landin brændte en afslutning. Ja. Gik efter det lange hjørne. God redning af Bergerud. Magnus Rød slog sig også i forbindelse med Landins afslutning. Parade på Mikkel Hansen. Og Jørgen Søgaard. Kommer i fantastisk fart. Ja, det her det er jo et godt billede på Norge. Altså, du skal ikke give dem mange muligheder for at løfte de her kontrafaser. Så har de hentet en 3-4 mål. Normalt er han hurtigt til at opfatte det der, Mikkel Hansen. Han ærger sig også. Så... Mads Mensa. Ja, han er altså også ved at brænde en kæmpe kamp af. Mads Mensa. 4 scoringer her i finalen på 5 forsøg. Goal Denmark by play number 22, Mads.
de er stadig ikke sådan helt vildt glade for Sander Sargussen. Det danske publikum. Der blev de glade for ham. Tillader mig lige at minde om, at i det første møde for 12 dage siden, der havde Danmark altså også en 9-målsføring undervejs i anden halvleg, og det var meget, meget tæt på, at Norge var kommet på. Så den er langt fra hjemme nu. God redning. Bergerud. Som om nogen var en af hovedårsagerne til, at Norge for 2 år siden kom i deres første VM-finale i Frankrig. Det stod en stor turnering. Tidligere TTH-målmand. Nu er han i Flensborg. Ja, en voldsom screening, Bjarne Myhrvold. Han får sat på Zachariasen, da han går i gang med sin rotation. Altså, det er jo, han fælder jo faktisk Zachariasen inden. Ja, der er en lille vift, og så forsvinder han også temmelig hurtigt, Zachariasen. Det er bemærkelsesværdigt, at forsvaret har så god struktur, at vi jo ikke har haft balladen med Bjarne Myhrvold i den her kamp. Rasmus Lauke. Frikast. I de øvrige 37 minutter. Harald Reinkind ind på højre bak. Strafkast. Ja. Men danskerne mener, at det er Jørgen Søgaard, der hiver Magnus Landin ned i feltet, så Bjørnsen springer ind og møder Landin. Lad os prøve at se det her igen. Fakta i hvert fald, det blev jo sværere for Bjørnsen at få en ordentlig afslutning. Her ender Magnus Landin i gulvet efter konfrontation med Jørgen Søgaard. Men om det så var Landin, der sådan havde fat i trøjen først, det var svært at se på billederne. I hvert fald den strafkast til Norge. Jøndal og Landin i duel. Kronborg og Nikolaj Jakobsen diskuterer lige, om der er lidt variation påkrævet. Sargussen og Reinkind kommer forbi sin gode ven, Mads Mensah. En fælles fortid i Reinicke og Løven. Skidt herude for landsholdet lige i øjeblikket. Ja, de kommer tættere. Der er jo mulighed for at gå i 7-6 for lige at komme igennem den periode. Nikolaj Jakobsen slår i hvert fald ned på det med det samme. Tager en timeout. Ja, det er også stadig over dansføring. 21-15. Spiller
Og så Lauke på venstre. Spiller vi Barca højre. Og så kommer du rundt om screening. Anders screener yderside Jørgen derovre på 4'eren. Og Mikkel ud på det brede punkt. Og Lasse ned i hjørnet. Anden gang. Mads ind i midten. Anders over på bakken her. Og så en returbold til Lauke, der angriber på Harald her. Hey! Skal vi blive ved med at gå på mål? Hey! Mikkel, kan du ikke nå ud? Så det Sander væk i midten der. Hey, videre! Drenge, jeg står 4-3. Kom, kæmp ud for! Det är bra insats att bakover nu. Är ni med? Fremover så kommer Tangen på kant. Vi kör jugge med kant. Okej? Så lägger man pressen där. Lägg på 2-3 så rycker du. Okej? Men gutta, fortsätt på kamp. Är ni med? Fortsätt hela tiden. Kom igen. Og lidt værd at bemærke på den her timeout, holdets anfører Niklas Landin, der siger, at de fører anden halvleg 4-3. Så han accepterer ikke noget slinger. Nej. En central figur i det norske forsvar i de seneste kampe, det har været Magnus Gullerød. Ham har vi ikke set meget til i den her finale. Han spiller fra start og blev siden afløst af Peter Øverby. Videre side af stolpe. Mads Mensah. Det var lidt senere i den indledende rundekamp, at Danmark førte 25-16. Ellers så skete der lidt det, der er ved at ske nu, at Danmark røg ind i en periode, hvor det ikke lige kørte i olie, og så kom nordmændene altså farne igen og var op på 27-25, altså minus 2. God parade på Sander Sargosens afslutning. Lauke går direkte. Jeps! Ja, fremragende parade, Henrik Mølgaard. Der var back-up fra Zachariasen også. Og en tang. Reinkind. Det er godt. Niklas Landin. En lang fangerarm. Rasmus Lauke får lige været efter den spurt over banen, hvor han sikrer en 7-målsføring igen. Morten Olsen ind sammen med Mads Mensah og Mikkel Hansen. Der findes de der håndboldkampe, hvor man synes, at tiden bare flyver afsted, og så findes der de håndboldkampe, når man kigger op på uret, så bliver der ved med at være lang tid tilbage. Det her, det er en af sidstnævnte. Ej, hvor går tiden langsomt. Det går meget, meget langsomt. Jeg ved, at spillerne tænker. De tænker over at vinde. Mikkel Hansen. Anden gang i anden halvleg han lige stiger op på den position. Og med den rigtige afstand til forsvaret.
Han har ikke misset en eneste slutrunde for Danmark, siden han debuterede ved OL i 2008, Mikkel Hansen. Harald Rankin brænder. Rasmus Lauke for en gang skyld fuldstændig sat. Og det er altså Mikkel Hansens 14. slutrunde for sit land i træk. Jeps! Svend Fisker. Rolig nu. Lasse Svend. Rolig. Og det er måske det, der imponerer mig mest, udover at han tager den her bold af Svend, det er, at forsvaret her står jo fuldstændig forrygende mod et af de bedste angrebshold, der har været, eller der er. Og Lasse Svend, som virkelig har spillet sig op. Han havde lige sådan et lille udfald undervejs med et par store afbrændere. Så der er René Toft, der kigger med. Svær udgik, og det var i kampen mod Norge for 12 dage siden. Jeps, Morten Olsen. Og så har vi igen en indmålsføring, som det var tilfældet i indledende gruppekampen. I præcis minut 45. Og dengang, der hed det 25-16. Nu er der time-out, Thomas, men det bliver altså svært ikke at lukke den kamp på et tidspunkt. VM-finalen. Vi vil med høj koncentrationen. Ikke har chancer for at løbe med os, fordi vi ikke afslutter for tidligt, eller holder op med at gå på mål. Spiller vi her i angrebet, Olsen. Du starter, eller Mikkel, du er i midten nu. Og så spiller vi returbold til Mads. Og så kommer du på det. Og så går du op og skyder. Ja, nej, du kommer op og skyder i midten, for de kommer ikke frem. Det er okay. Hey, er det opmærksom på, at det kan være, de går op i en eller anden? Ja, alle 7 mod 6. Så kigger vi lige. Kom så, dreng, fokuseret. Vi skyder, og så vinder vi den her. Hvad kan jeg for? Fremover, Gyllopp, start 3-3, Fandelen. Gå inn og hent treeren, er vi med? Men ikke start 3-2. Jørgen Lang fremover. Alright, skal vi spille nå. Så hold den jævla ballen i gang. Er vi med? Hold i gang, hold i gang. Kom. Kom nå! Kom igjen, gutta, hold ut nå, helt ut der! Harald Rankin. Anthony Sullivan. Og Niklas Landin. Og et fremragende forsvar. Jeg har ikke set Henrik Mølgaard og Zachariasen bedre end det, jeg ser nu. Han så lige et øjeblik afløst. Prøv at se, der er parade på hele svineriet. Der er Niklas Landin. Nu er Henrik Toft så kommet med i stedet for Zachariasen. Danmark spiller for +10. Og Lars Lykke sender lige en sms. Aktuel stilling i boksen. 24-15 til Danmark. Modtager ubekendt. Her var det storebror, der reddede. Her var det lillebror, der scorede. Landin brødrene i fokus. 10-målsføring til Danmark. Med 14 minutter igen. Og i dag er der bare at konstatere, det er endnu en dansk magtdemonstration. Der er klasseforskel på de to mandskaber her. Og det siger jeg i respekt for, hvad Norge har lavet i turneringen i øvrigt. Der kom Lauke med... Og det var Jakobsen i gang med at peppe publikum op, som om det var nødvendigt. Det er nok egen glædesrus, der ryger ud af kroppene. Vi skal se en Rasmus Lauke her. Prøv lige se det. Ronaldo go home.
Så kommer han på højre bakke, Mikkel Hansen. Ja. Bliver VM's topscorer. Der er ej spænding om det. Det var hans mål nummer 71. Så giver Niklas Landin lige Magnus Jøndal lov til at reducere til 16-26. I de 3 tidligere finaler, som Danmark har vundet, altså EM-finalen i 2008, som var den første mod Kroatien, der var det også spændende. Langt hen i opgøret. Det samme var bestemt også tilfældet i guldmedalje nummer 2. EM i Serbien 2012. Og Frankrig. De hang også fint med i OL-finalen i 2016. Så det er første gang, vi altså ser et dansk landshold, der opererer med så stor en føring i guldkamp. Og jeg hylder lige det her, fordi det var et returløb i verdensklasse. Og det er som bekendt en VM-pokal, vi spiller om. Mikkel Hansen ned og tage det første tryk fra Sander Sargussen. Holstan Hansen. Om hvem vi nu kan konstatere, om han spiller venstre bak eller midt eller højre bak, det er fuldstændig fløjtende ligegyldigt. Henrik Jacobsen sat ind hos Norge. Han har jo stort set ikke spillet i den her turnering. Bjarne Mjøholt sidder her. Det ligner sådan en form for overgivelse. Ja, det er en form for overgivelse. Nej, det er ikke en form, det er overgivelse. Også fordi Christian Berge, altså, han er blevet stående dernede i med sit defensive udgangspunkt. Ha! Landin. Og grunden til, at de skiftende norske målmænd ikke har redninger, det er fordi, at de danske skytter, om det er fløj, streg eller bagfra, de bliver ikke rørt, de bliver ikke ramt. De skyer, som om det var en træningslektion. Og det er en VM-finale. Norge har skudt sig selv i benen med en forsvarstaktik, der slet ikke fungerer. Og selv nu her, hvor jeg kan godt se i -10, at der er ingen grund til at blive helt til grin, men man skal ikke have foretaget sig noget. Sikkert komme tættere på Mikkel Hansen eller Rasmus Lauke, eller hvem pokker det nu skulle have været. Forstår jeg ikke. Morten Olsen. I lejren i nogle dage og puttede sig sådan lidt med hættetrøjen trukket godt op og ikke skubbet sådan lidt efter spilletid. Er der brug for mig? Ja, Morten Olsen. Der var brug for dig. Her, Hans Lindberg. Forløbig med på en kigger. Jeg kunne godt forestille mig, når vi kommer nogle minutter længere hen, at han kommer på banen. Ja, det er jeg sikker på. Jeg er helt sikkert sikker på, at Nikolaj Jacobsen giver plads til nogle stykker til det sidste her. Fordi altså, resultatet er der ikke tvivl om, at Danmark bliver verdensmestre om nøjagtigt 9 minutter. Plus en tillægstid, hvis der skal være en timeout eller anden. Det er sådan voldsomt underligt. Selvfølgelig var Sverige en udfordring. Norge var også ved at komme op igen, men altså, det bliver jo et VM uden nogen sidste sekunds afgørelser, uden spændingsmæssigt nogen kæmpe dramaer. Altså, Danmark har spillet den perfekte slutrunde. Ja. Og det kommer sig af, at Nikolaj Jacobsen altså har skabt for det første så meget ambition, så meget struktur og så meget sammenhængskraft på det her mandskab, at de løber ikke og smider tingene væk. Altså, Danmarks modstandere, det her det er kamp nummer 10, får aldrig noget for her. Der er et brøl i boksen. For her er Hans Lindberg. Han spillede 28 minutter i den første kamp mod Chile. Så blev han skadet. Mikkel Hansen, 28-17. Og så blev Hans Lindberg altså efterfølgende taget til fange i sådan et udskiftningsspil.
fordi man var nødt til at skifte Lindberg med Johan Hansen, så røg René Toft, og så var der kun én udskiftning tilbage. Så selvom Hans Lindberg har været klar i en uges tid, så var Nikolaj Jacobsen og det danske landshold nødt til at vente til den sidste kamp for at bruge den her mulighed for at sætte ham ind igen. Fordi der hele tiden skulle reserveres en plads til en skade, mulig skade hos målmændene. Nej, fornuftigt. Rasmus Lauke ønsker ikke at gå ind og lave en 2-minutters udvisning, og nu derfor klubkammerat Johannesen springer igennem. De afmonterede Frankrig 38-30, de forsvarende verdensmestre. Der var aldrig nogen, der havde lavet 38 mål på Frankrig. Nej, og nu er de i gang med at afmontere vice-verdensmestrene fra Norge. Ja, det er stort for dansk herrehåndbold. Det er på mange måder udviklet. Det er det der også. Og Morten Olsen. Det er kunst. Og Zachariasen spillede sin bedste semifinale nogensinde, og nu har han spillet sin bedste finale nogensinde. Han skal have bestilt tid til tatovøren Nikolaj Jacobsen. På hans underarm, der har han stjerner, og der er foreløbig 19 stjerner for de titler, han har vundet som klub og spiller, altså som klubtræner og spiller. Og så er der 3 store stjerner. Det er børnene, Linus, Freja og Sille. I morgen, der skal der endnu en guldtatovering på. Ja. For Danmark bliver verdensmester. Der er ikke mere plads. Hvad gør han så? Så må han tage den i panden. Ja. Kasper Mortensen ind på venstrefløj. Også han bliver ramt af skader undervejs. Hvor er du god, Morten Olsen? Pragtkamp af Morten Olsen. Norge bliver gennemtæsket i denne VM-finale. Og nu kommer alle de, der ikke har så meget spilletid, får mulighed nu. Nikolaj Markusen har gjort sig klar. Store scener i gang lige nede på den danske bænk i øjeblikket her, hvor Henrik Jacobsen brænder på Niklas Landin. Søren Hansen, ordet er dit. Jeg har aldrig set så mange krammer på en udskiftningsbænk før. Mikkel Hansen laver en lille dans, hver gang han kommer ud fra et dansk angreb, og alle får krammer rundt omkring lige nu. Man kigger op på uret og siger, at der er altså flere minutter tilbage i den her VM-finale. Men der er allerede fest på den danske bænk. Daddy Cool rundt og juble med holdkammeraterne. Mikkel Hansen, der blev far kort før slutrunden. Nikolaj Øresend, de kommer ind alle sammen. Nikolaj Markusen, lige så. Jannik Gren i målet. Markusen med afslutningen. Hans Lindberg fanger. Og dansk herrehåndbold laver altså pladen fuld i landsholdsregi om et øjeblik. EM, OL og nu også VM-guld. Jøndal går sådan i det stille og laver en personlig god præstation. Magnus Jøndal, 8 mål på 10 forsøg. Og bliver nummer 2 på VM's topscore-liste efter Mikkel Hansen.
De tryner Magnus Landin på bænken. Mikkel Hansen og Lasse Svend. Og så kommer også Simon Hall. Alle mand på banen. Det er store scener, der udspiller sig lige nu. Og lige bortset fra Spanien i 2013, når vi sådan kigger i finalesammenhæng, så er en af de mest suveræne VM-finaler derfor afviklet. Have samme karakter, som da Danmark fik de store tæsk. Det er også med, at sidste år var Frankrig også suveræne mod Norge. Et kombination forsøgsspillet med Kasper Mortensen. Det var sådan en magtkamp frem til det 10. spilminut. Så stak Danmark afsted og gik altså til pause foran med 18-11. Og der har reelt i løbet af denne anden halvleg overhovedet ikke været spænding om VM-guldet. Det har været smukt. Det har været perfekt. Og Jannik Gren vil også lege med. Og Jøndal, han scorer bare igen. Sidste minut. Og den gode historie er så også jo, at når Nikolaj Jakobsen går raden rundt og spørger, hvor mange skal have retning med OL, så er der jo ingen, der siger nej. Så det er et landshold, der også kan arbejde de næste år. Nikolaj Øres, så kom han også på måltavlen i sin første slutrunde for Danmark. Kongelig højhed, kronprins Frederik i begejstring, sammen med alle de andre. Vi troede aldrig, den guldmedalje skulle komme til Danmark. Nu kom den! Danmark er verdensmester i herrehåndbold. Norge besejret med overbevisende 31-22. Det var en magtdemonstration af Nikolaj Jakobsen og hans udvalgte. Sikke en festforestilling. De skulle lige træde i gang, kom bagud til at starte med, og siden da så de Salzberg har vel næppe spillet 2 bedre landskampe, end det vi har set fredag og søndag. Først gik det ud over Frankrig, så gik det ud over Norge. Lasse Svend. I Torp. Mads Mens er det samme. Mens er Nikolaj Jakobsen med en lang fælles historie. Begyndte i Aalborg. Kombineret træner, spiller og et venskab i Reineck og Løven. Nu har de vundet guld med Danmark. Og det er vel at mærke et hold, som er vokset helt fantastisk undervejs, hvor de fik netop mod Norge den meget, meget triste besked, at René Toft Hansen var færdig i turneringen. Den danske er tårer hos Nikolaj Jakobsen, forstår man godt. VM-guldet er dansk. Og Nikolaj Jakobsen bliver lykønsket på sin vej ned for at give sejrsinterviewet. Guldtrøjerne kommer frem. Der er præmieoverrækkelse, og der er guldfest. Den fortsætter vi naturligvis her på TV2. Og nu kan vi også slå fast, at landsholdet også skal fejres i morgen i København med den traditionelle balkontur. Vi sender fra 12:35 i morgen på TV2. Og det bliver en aften med glæde, og det bliver en aften med mange tårer. Det var den her medalje, der på en eller anden måde flere gange har været den umulige at få fat i for Danmark. Den var i syne, men den var alligevel uopnåelig.
Og dansk landshold, der var tæt på i 2011 med forlænget spilletid. I 2013 langt fra. Nu er den der. Danmark er verdensmester 2019. Vi skal have interview med Nikolaj Jakobsen. Nikolaj Jakobsen, I er verdensmester. Hvordan har du det lige nu? Det kan jeg slet ikke beskrive. Alle mulige følelser, der bare kører rundt over det hele. Ved at tude det ene øjeblik, mega stolt det andet øjeblik, og bare lyst til at skal have en rigtig stor fald. Den her oplevelse af alle de her fans, hvor rangerer den i din karriere? Det er det største for mig, det er der ingen tvivl om. Bare det der, altså, det er ubeskriveligt, fantastisk. Hvor lige op forbi tilskuerne, var det familien, du lige skulle på? Ja, jeg var lige oppe og få en familiekram, og det betyder rigtig meget for mig, at de også er her i dag, så fantastisk. Stort tillykke. Tak. Det er simpelthen en fornøjelse at stå her så tæt på det hele, og stå og opleve den måde, som de fejrer det her på, og den måde, de bliver tiljublet. Hvor har han dog drømt om det her, Nikolaj Jakobsen. Han har jo aldrig prøvet selv som spiller at få medalje. Det blev en 4. plads tilbage i 1994. Og så har han stået og set på din generation, Claus Møller, fra vores studie. Han har stået og set på din generation, Niels Knudsen. Så var der lige en der kommer på styret Knudsen. Der er i hvert fald ikke nogen tvivl om, at han har drømt om det her, og det har været længe ventet. Lige nu store bjørnekrammer hernede i vores